kiss for you. DROPPERS. Hvad siger det, Emil? Gulerød. Hvad? Det siger Droppers. Droppers Mania, Mikkel. Vi skal spille Droppers. Vi skal. Og det her map, det er elendigt godt. Godt. Jeg skulle også lige til at sige, det er meget godt, det her map. Fordi vi skal igennem, prøv at sige, der står også helt der på Droppers. Vi skal igennem Droppers Mania. Nej, vi skal igennem Droppers Mania. Men Emil, lige inden vi starter, så har du noget, du gerne vil sige. Ja, fordi mig og Mikkel, vi kommer nemlig til Struer Motorfestival den 14. september fra kl. 10 til 17. Og der kan I altså møde os. Det altså, vi er bare til stede, så det er ikke sådan et slags, et slags meetup med kø og sådan noget. Men vi er der bare, så hvis I møder os derhen, så kom der lige hen og sige hej, jeg får taget et billede og få en autograf og give en krammer. Og vi skal nok snakke med jer. Yes. Og så er vi hen med vores merch-bod nogle gange, så I kommer til at kunne møde os derhen. Men og til jer, der køber merch derhenne, altså de der trier ting, der trækker vi simpelthen lod omkring en tur med mig og Mikkel i vores egen racerbil ude på banen. Så ja. Ja, og vi trækker lod med flere ture. Ja, vi trækker om flere ture. Og man får, man får sådan nogle lodder, som vi trækker lod om, så ja. Yes, lige præcis. Men Emil, vi skal bare i gang. Vi skal i gang. Ja, jeg vil bare lige sige, at der er mere info nede i beskrivelsen omkring, hvorhen det er og alt sådan noget der. Yes, Emil, kommer du, Emil? Oj, prøv at se der. Ja. Okay, 3, 2, 1. Aha. Oj, den var nemt den første. Nå. Hvad? Nå, okay, jeg troede lige. Emil, er du her? Nå, du skal først lige være færdig derinde, før jeg kan klare den. Ah, okay, men det gør jeg bare det hurtigt så. 3, 2, 1. Go! Jamen, den klarer jeg jo fint. Hold, find the portal back. Okay, den er herover. Sådan der, den klarer jeg da fint. Sådan der. Er du tilbage, Mikkel? Ja, eller den er lige... Sådan der, nu er jeg tilbage. Hvad så? Så skal jeg bare prøve etteren. Men ja, i hvert fald, altså vi, ja, det kunne være så nice, hvis I kom og overvejte lige at købe noget merch. Altså, så deltager I jo i konkurrencen om at, ja, at komme ud og køre i racerbil med os. Så, Er du done? Ja, Mikkel. Okay. Okay. Skal jeg tage den? Den klarer turen først, det gør du bare, Mikkel. Det er okay. Du rigtig god til, ved du godt det? Tak, og lige måde. Tak, Mikkel. Så der, okay. Level 2. Nå, så kan jeg jo også lige hurtigt sådan sige til dig sådan, hvad hedder det, hvordan den er og sådan noget. Sådan så du kan forberede dig. Jeg der ser med, ikke også? Skal vi ikke prøve at se, hvor mange likes den her video den kan få? Lad os se, om den kan få 2 likes. Jeg er altså meget gerne over 2 likes, men... 2 likes. Okay, jamen det kunne da være sådan ret nice. Emil, jeg har klaret den. Så, Emil. Okay, skal vi se om den kan få 1000 likes? Ind med dig. Sådan der, 1000 likes. Ja, det, lad os prøve at se det. Sådan der. Og hvis I ikke har subscribet endnu, altså hvad laver I? Altså, det er faktisk okay. Okay, Emil. Nå, jeg tager den her imens. Nej, det er okay, hvis I ikke har subscribet, men det kunne bare være rigtig fedt, hvis I gør det. Sådan der. Emil, jeg starter om 3, 2, 1. Sådan, go! Mester, nu er du startet. Det går rigtig godt indtil videre. Mikkel, han fører over de andre. Over de andre, Emil? Det er kun mig, der er her. Ja, som ikke er der. Ja, jeg er færdig nu med level 3. Sådan, Mikkel. Jamen, altså, det kører bare med klatten det, her. Det går faktisk utroligt godt. Altså, level 1, 2, 3 er klar nu. Så hvis du tager 3'eren, så kan jeg tage 4'eren, okay? Og så kører vi bare sådan en spidsinde. Lige præcis, mester. Yes. Level 4. Den ser faktisk lidt svær ud, den der. Men man kan se vandet dernede, så det plejer altid at være et godt tegn, hvis man kan det. Så plejer man sådan cirka at kunne det. Og se der. Det var tæt på, at jeg ikke klarede den. Nå, klarer du den? Ja, jeg klarer level 4. Sådan, mester. Jo tak. Og der på tagen.
Sådan der. Level 4 successfully. Level 4, den er faktisk lidt sværere end de andre. Men det er jo også klart, når det er level 4. Nå, nå. Er du i level 4 lige nu? Jeg er på vej deri. Woohoo! Oh, det er level 5 og så 6 derovre. Okay. Tum. Altså, det kunne være ret vildt, hvis man tog alle sammen i første forsøg. Ja, så er det en lang dropper. Ja. Når du tænker på... Ja, nu har Melia døde i level 4. Ja, jeg døde også der. Nice try, keep going. Du skal ikke grine. Jo, jeg gør så, Mikkel. Nå, okay. Sådan der, prepare to drop. Der døde du ikke. Dang it. Oh, jeg overlever. Yes, jeg klarer den. Okay, så jeg døde en gang. Det synes jeg altså også er sådan ret godt gået. Nå, jeg har klaret halvdelen. Men der er 7 levels. Hvad så, Emil? Jeg klarer den. Hvilken bane er du i? Jeg er i level 5 lige om lidt. Level 5? Okay. Jeg er ved level 6 faktisk. Skal jeg lige vente? Jeg venter lige på dig, Emil. Et øjeblik. Der er noget armor der. Der er kister. Men ikke noget i. Okay, fantastisk. Så for dævlen du. Nå, jeg kan se der, at den er currently in use. Okay. Jeg tror, jeg har fået en dørende nu, Emil. Sådan der. Og okay, Droppers Mania. Det burde faktisk være os to, der er på det billede der. Altså, det bliver lidt... Ja, ikke også? Emil, hej. Hey, Mikkel. Hej. Og okay, vent, jeg skal lige tage level 6, Emil. Mikkel, det er faktisk os to, der er på det billede på thumbnailen. Nå, jeg er på thumbnailen, men ikke på det der... Nej, det har du ret i. Hej! Ej, Mikkel! Ej. Emil, stop! Emil, jeg skal have mad! Stop, jeg skal have mad! Nå, sådan der. Okay, nu slår vi ikke hinanden, okay? Vi er klar! Jeg klarer den også! Oh my god! Hvor er det konge? Hvorfor kunne vi være sammen der? Det ved jeg ikke. Skal vi prøve at gå sammen den her også? Hvor er du henne, Emil? Men jeg er fanget! Er det? Nå, jeg kan ikke engang teleportere dig, Emil. Er du fanget? Ja. Nå. Jamen, skal jeg lige tage level 7? Eller hvad? Hvad? Skal jeg lige tage level 7? Ja, jeg er inde i level 7 lige nu, Emil. Sådan der, den her ser svær ud. 2, 1, da! Sådan der, hej! Du nåede det før mig, Emil, nu står jeg! Yes, jeg klarer den! Jamen, hvad med mig? Ja, det ved jeg ikke. Det må du finde ud af. The lobby portal is busy. Please try again in a moment. Sådan der. Okay, nu hopper jeg tilbage til lobby. Og så er det mig, der skal klare level 7. Der. Okay, Emil, kan du vente? Nej, kan du... Vent. Ups. Ups. Var level 7, var den nice? Ja, det var faktisk meget nemt. Okay, nice. Ja, så er den jo sådan set nice. Mhm. Nå ja, nu preparer jeg til at drop. 2, 1. Go! Okay, den var let nok. Sådan der. Completed success. Jeg dør hele tiden, Mikkel. Okay, så vent. Ikke hop ind. Attempt number 3. Attempt number 3. Okay, jeg venter herude. Har du lagt mærke til, at det er dine blomster der over det hele lobbyen? Ja, det har jeg faktisk! Nå ja, apropos lobby, så er der jo faktisk noget ret spændende på vej til vores server. Ikke også? Yes, sir. Ja, der er faktisk altså noget helt nyt. Så... Det bliver så godt. Er du færdig?
Sådan er Mikkel. Jeg er herovre. Mikkel, vi klarer det. Vi klarer det. Oh, jeg har ikke taget level 8 endnu. Nå. No. Ej, Mikkel, drop os. Drop os, det er sådan, og der er fyrværkeri over det hele. Nej, Mikkel, hvorfor så jeg ikke det? Hvorfor så jeg ikke det? Ej, nu døde jeg. Se, Mikkel. Drop os, og der er fyrværkerier. Nu er fyrværkeriet væk. Ja, men der står drop os der i hvert fald. Men jeg vil gerne lige hurtigt tage min level 8. Okay. Det kan være, der kommer fyrværkeri igen, når jeg har... Emil! Nice! Okay, så. Aha. Det kan være, der kommer fyrværkeri igen, når det er, jeg har klaret den. Sådan der. Oh, yeah. Så det venter vi bare lige på. Hvad er det, man dør af hele tiden i den der? Er det fordi, der er noget glas? Nej, hvad dør man af hele tiden? Eller hvad er det, man dør af hele tiden? Jeg rammer hele tiden den kant. Hallo, er du der? Ja. Nå, du rammer hele tiden den kant der. Ja, men nu vandt jeg faktisk. Åh. Oh. Congratulations, står der på min skærm. Completed. Kommer der fyrværkeri? Nej. Hvorfor fik jeg ikke noget fyrværkeri? Det kom over alt, Mikkel. Det var så flot. Ej, hallo, du skal jo ikke ødelægge det for mig, vel? Det var så grimt. Tak. Nå, men i hvert fald, vi håber, I nåede at se videoen. Husk, at I kan møde os til Struer Motor Festival den 14. september. Altså her i morgen, faktisk. Det er Mikkel, det er i morgen. Ja, okay, Mille. Det er i morgen. Det er i morgen, der er Struer Motor Festival, og I kan møde os. Og fotograf og billeder og sådan noget. Og så husk, at til dem, der køber merch til Struer Motor Festival, så trækker vi løg omkring ture på banen i vores egen racerbil sammen med os. Og er merch, er det ikke også billigere derovre? Hvad? Er merchen ikke også billigere derovre? Jo, det er det. Jo, så man sparer altså også på det der. Men i hvert fald... Men, husk, at der er mere info nede i beskrivelsen. Der er et link. Og så... Husk at like videoen, kan vi ramme 1000 likes? Det kunne være ret nice. Og så husk nu at join Trier-familien, altså. Hvis du gør det, så har du mulighed for at blive nævnt i en video ligesom den her person her. Så du skal bare subscribe på den der røde abonner-knap og på klokken. Og, lige præcis. Yes, lige præcis. Og ja, ellers så kan du også bare subscribe ved at trykke lige her. Så kan du se en af vores andre videoer ved at klikke lige her, så gør det gerne. Woohoo! Og så håber vi, I har det godt. Vær god mod hinanden, der skal plads til alle. Vi ses! Bye-bye.